Hinzu. Kan ikke sove den varme her. Jeg er først kommet i gang nu med at se YouTube-video. Kan ikke begynde at skal se YouTube klokken 1-2 om natten. Jeg får jeg aldrig sove der. Så bliver klokken 3 om natten igen, og så vågner jeg op helt smadret. Det. Helt smadret og 30 grader varmt. Så jeg får aldrig sovet. Jeg synes, den her læbostej smagte rigtig godt af den grund. Hvis med det der gurk. Den Savania pakke. Den der bacon læbostej fra Netto. Men det er simpelthen... Nå, den er på Lille, tror jeg. Nej, det er bacon læbostej på Lille. Jeg synes, den smagte rigtig godt. Det er nok fordi den er helt frisk. Så ej, jeg får jo aldrig sove. Altså jeg kan ikke sove til kl. 12 middag. Kan jeg så ikke sove igen næste nat. Så altså, sover til kl. 2 om eftermiddagen. Så. Godt lige bare lægge dig en time, to, time eller to eller tre. Bare se YouTube-video om aftenen. Inden jeg sover, så der er jo rigtig mange spændende videoer på YouTube. Altså mine videoer er ikke gode. Altså jeg ser altså ikke mine videoer, så nu når jeg er træt og så. Så mine videoer er ikke særlig interessant. Rejser så. Det er svært, når mit liv er sådan her hele tiden. Så kan jeg ikke rejse rundt alene, når jeg ikke har penge nok, ja, til at klare mig selv alene. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre heller ikke, selvom jeg er blevet YouTuber og sådan noget. Jeg rejser ikke til Berlin eller Hamburg eller sådan noget, når jeg ikke kan klare mig selv. Jeg er 60 år gammel, jeg kan ikke ligge og sove på gaden, jo. Jeg er nødt til et eller andet sted at sove om natten, jo. Derfor så må jeg jo til at få en bil. Hvis jeg må så lære at sove en bil, det tager jeg godt og godt. Ikke sådan at sove en times tid ad gangen, så vil jeg gøre det om dagen. Jeg sover om dagen, og så vil jeg holde mig vågen om natten. Det er mest farligt om natten. Jeg lægger mig ikke til at sove på en rasteplads. En ude rasteplads, 8 timer og sådan. Så vil jeg sætte mig på en drive-in McDonald's eller kontaktstation og drikke kaffe og så YouTube-video, så det bliver lyst. Sød op, og lige sove en halv time ad gangen. Kan man gøre, sætter man sin urt en halv time ad gangen her. Og ved at klokken er 1:30 om natten. Ting falder ned nu. Så lad os få spist det, kommer selv.
en god leverpostej. Så har nogle nye kameraer, bare skrønt på det her. 5 år gamle kamera her. Så har nogle bedre kameraer, så... Så ikke engang har han råd til en ny kamera til 3.000. Så skal jeg så ikke gå ud og rejse. Men nu har jeg fået købt en powerbank. Nu mangler jeg nogle kabler, så. Det er en god leverpostej, eller også fordi den er frisk. Jeg kommer ikke til at rejse så længe jeg har nogle penge. Så. Godt tag til København og cykle rundt og så, selvom jeg ikke har så mange penge her. Men jeg vil gerne lige have 700-800 kroner på. Det har jeg ikke. Nul. Nej, jeg vil godt lige have 700-800 kroner i min pung. Skal til København så. Jeg kan vælte på en cykel og skal bruge 500 kroner til en taxa hjem, ja.